jeg siger til dig. Har den runde forlygter, den der BMW? Vis dig lige om lidt. Jeg havde prøvet jo lidt ude på frem, jo. Et par gange. Nej. Nej, jeg har da. Jeg har da 25 bar tilbage. Ja, det er ikke det. Det var lige den her. Nu er vi. Når ikke vi har skruet en halv tilbage. Tryk af. Ja, det var bare, når du lukker op. Tryk af. Det er ikke med kranen i morgen. Nikolaj, han er egentlig for at høre, om jeg har bundet. Ja, det har vi. Det var altså lige fedt.